I har fået lov at træne med første hold en periode, Mads. Hvad er det, man gerne vil have ud af det? Man vil gerne se, hvad det er, man skal op til, og hvor langt man er fra det niveau, man gerne vil nå, og ja, hvordan de store drenge gør det her, og hvad det er, man gerne vil. Og man vil gerne lære en hel masse, så det er det. Hvad betyder det for ens udvikling, Kasper, at I får den mulighed? Jamen, som Mads også siger, så er det selvfølgelig super lærerigt, og at vi kan suge til os heroppe for alle dem. For eksempel med mig, Pierre Bengtsson, som spiller samme position. Jeg kan se, hvad han gør, og lære en masse ting, så det er rigtig lærerigt. Vi har haft en succesoplevelse, som mange har bemærket omkring nogle af dem, der kom op her sidste år. Andreas Cornelius, Jakob Busk og Christoffer Remmer. Og det skal helst ikke være en indgangsforestilling. De her to drenge er to U19-landsholdsspillere, som har gjort det rigtig, rigtig flot. Specielt omkring U19-landsholdet, men også i særdeleshed de gange, de har trænet med os i løbet af efterårssæsonen. Og så har vi heldigvis en cheftræner, som synes, det er rigtig spændende og vil rigtig gerne være med i det projekt også. Så de har fået muligheden nu her en hel måned for at vise sig selv frem. Både for sine holdkammerater, men selvfølgelig også for trænerledergruppen i FC København. Og det er vel en mulighed, som mange knægte i den alder vil drømme om at få lov til. Hvad skal man vise, når man er med de store drenge? Det, man er blevet taget op for. Alle de gode ting, man har lavet ned på sit eget hold, og så bare føre det videre herop. Fordi man er her kun, fordi man er god nok, så det handler bare om at vise sig frem og gøre det, man kan. Men man håber også at bide sig lidt mere fast? Selvfølgelig gør man det. Selvfølgelig gør man det. Men der er lang vej, men selvfølgelig. Jeg tror, vi håber på det. Så skal det nok komme på et tidspunkt.